I den her video, der kan jeg ende med at blive 15.000 kroner fattigere. Det er altså en video, hvor Nicoline hun skal gætte ting, som jeg køber. Eller i hvert fald prisen på dem. Og hvis hun gætter rigtigt, så skal jeg altså købe dem. Så der er meget på spil i dag, men vi må se, hvordan det ender. Nicoline hun har lige fundet noget tøj herinde i 157. Og hvis hun kan gætte, hvad det koster, så får hun det simpelthen. Og hun har ikke kigget så meget på priser, men hun skal altså gætte den samlede pris af det tøj, hun har fundet. Efter hun har været inde i prøverummet og prøvet noget af det, og smidt noget af det fra, så hun har faktisk ingen idé om lige nu, hvad det sidste koster. Hvad har du fundet? To par bukser, en trøje og nogle stumper. Og nu er det store spørgsmål, hvad tror du så, det koster? 380. 380? Mm. Okay, vi prøver. Okay, så Nicoline hun har gættet på 380, hun må være 50 kroner fra, og beløbet i butikken blev 410, så det vil faktisk sige, at jeg blev 410 kroner fattigere. Men vi fortsætter simpelthen med den næste ting, og det her det er altså ikke noget til Nicoline, det er faktisk noget til mig. I kan lige se det her. Det er noget til min bil. Og du må ikke vide, hvad det er, men du skal gætte en pris, og I kan se prisen her. Det er noget til min bil, og du må gætte 50 kroner fra. 440. 440? Mm. 399. Vil du vide, hvad det er? Du vil ikke vide, hvad det er. Det er dynamiske blinklygter til bilen. Så hvad skal jeg sætte på lige her? Fedt. Det var godt. Er du klar til en mere? Hvad tror du, den koster? Jeg kan hjælpe dig med, at den er ikke så dyr, så du har 10 kroner fra til, at du må gætte fra og til. 89. 89? Er du sikker? Det er rigtigt! Ja, altså den koster 99, så hun er 10 kroner fra, og det er faktisk lige præcis det, hun må være fra. Du er faktisk god i dag. Jeg tror sådan, at vi skal stoppe, så jeg ikke bruger flere penge. Vi var jo faktisk så heldige, at Thea Hansen er lige her ved siden af, så jeg gik ind og hentede med det samme. Og det var så også en af de ting, som jeg rigtig gerne ville have, at Nicoline hun gætte rigtigt, så det var heldigt, hun gjorde det. Fordi så kan jeg få renset min biltader. Vi er kommet hjem igen, og Nicoline hun skal selvfølgelig gætte igen på en ting, som gavner os begge to. Og vi har en opvaskemaskine, som i stedet virker, men som er rigtig gammel og godt kunne trænge sig at blive skiftet ud. Så derfor så skal hun gætte prisen på den her opvaskemaskine. Og hvis hun kan det, så bliver jeg altså det den nu koster x antal kroner fattigere. Lad os se om hun kan. Er du klar til at gætte? Ja. Det er en Siemens opvaskemaskine. Har du gættet den? Ja. 40 decibel. Wow. Og så har den CO2-tørring. Det er spitzeklass. Mm-hmm. Okay, skal vi lige se billedet af den? Mm-hmm. Du skal jo tænke på, at det er en topmodel. Hvad tror du? Det er en god maskine. 6.400. 6.400? Mm. Er det dit endelige bud? Mm. Du må godt ændre det. Nej. Nej. 6.400. Det er desværre forkert. Den koster 11.000. Faktisk helt præcis 10.992 kroner. Så det bliver ikke i dag, vi skal have en ny opvaskemaskine. Så må vi håbe, at den vi har, den holder lige lidt længere. Er du klar til den næste? Jeg sender lige et billede til dig. Det er sådan en gudsæt fra Svilling. Du kan bare skrive på Messenger, hvad du tror, den er værd. Du må gætte 100 kroner til herfra. Du har simpelthen gættet på... Shit. Okay, sådan der. 2100. Jeg faktisk ikke huske, hvad de koster. De koster lige nu 1200 kroner på Svillings egen hjemmeside. Så dem får vi altså ikke. Selvom du havde 100 kroner fra til, så er det faktisk stadig rigtig, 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 rigtig langt fra. Beklager. Jeg er lige i gang med at bestille trappiller også. Er du klar til den sidste? Okay, den her den burde være nem, fordi at det er ikke så mange uger siden, at vi har snakket om det og designet det. Det er sådan et pakskab fra IKEA, hvor man jo selv går helt ind og designer. Altså prisen på den, der ser sådan her ud.
Og jeg ved, at vi har snakket om prisen for nogle uger siden. I hvert fald sådan cirka. Også alt efter, hvor bred den skulle være sådan noget. Og du må gætte 100 kroner fra til. Hvad eller uden lys? Den her pris, det er uden lys. Det bliver dagens største ting, hvis du gætter rigtigt. Og det er også dagens sidste ting. 1889. Det er meget præcist. Det bliver tænkt, hvis man skulle have den der ekstra bøjlestang. Den er vel med, ikke? Det kan jeg faktisk ikke huske. Okay, det er 1889. Okay, jeg skulle lige regne. Prisen på det her design er ikke 1889, men det er tæt nok på, fordi det er 1959. Så nu skylder jeg et pakkeskab til vores lille bibs, som skal stå på børneværelset. Goddammit. Neoline gælder altså rigtigt på den sidste her. Og det betyder altså, at jeg i dag har brugt 2867 kroner præcist. Men sådan kan det altså gå, når man lader skæbnen eller sin hustru vurdere, hvad ting koster. Og det har hun jo så ramt plet på nogle af tingene. Men man kan jo sige, at det var ret heldigt, når jeg kunne ind på over 15.000 kroner. Det her er jo sådan set alt for i dag, og jeg håber, I nød at se med og se mig bruge en masse penge. Så yes. Nu er der simpelthen gået et par dage siden, at jeg optog den her video, hvor Nemoline gætter prisen på en række ting. Og bare lige for at vise, at jeg ikke bullshitter jer, så har jeg altså skabet her. Det har jeg ikke. Jeg har hylderne, skufferne her. Og så har jeg selvfølgelig skabet her fra IKEA. Bare lige for at vise, at det altså ikke bare bullshit. Jeg har købt de her ting. Og jeg har selvfølgelig også købt det her lys til min bil, og det kan I lige få lov til at se her. Ja, jeg ved det. Pisse sejt. Men det var altså noget, jeg har overvejet at købe til min bil, faktisk. Ligesom ikke jeg har haft den, så jeg tænkte, det var en god undskyldning for at købe det ved at lave sådan en video her. Og så var det jo så pisse heldigt, at Neoline gættede det rigtige beløb, eller i hvert fald tæt nok på til, at jeg kunne købe det. Det man ikke ser, det er, efter at jeg satte den på, så kom jeg så til at knække en del i det her skjold, så at den sådan set sidder på, men hvis nu at der er et eller andet, der rammer imod den, så kan den godt falde af. Og der var så ind at se, hvis man skal have sådan et nyt skjold, så koster det 1800 kroner for at få det i en helt rigtig farve. Så man kan sige, der skød jeg mig selv i foden. Og til det så har jeg bare at sige, hvis du skal ved magt med din bil, så vær lige forsigtig, ikke? Og så ved jeg godt, at nogle af de her ting i den her video blev lidt alternative og måske lidt random. Men så er det jo heldigt, at det er mig, der bestemmer, hvad for nogle ting at man har skulle gætte i den her video. Og hvis jeg laver en ny video, så kommer det nok igen til at være nogle ting, som jeg vælger, fordi at det skal jeg skulle bestemme, og sådan er det. Og der kommer helt sikkert en video mere en gang, så det kan I godt glæde jer til. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, ever.